Jens, det er Flødebollen her, og i dag skal vi spille noget Escape the Arcade op i. Vi er lukket ind i arkaden, så lad os finde en vej ud. Ja, her er rigtig værste sted. Oh, der er en nøgle her. Må ikke, vi skal bruge den? Find the game, det har vi gjort. Åh, jeg rørte ikke noget af det, så I ikke. Der er et checkpoint der. Pas på de der decoration props. Okay, så gør vi det bare udenom. Hurtigt op af hylderne. Jamen, så lad os gøre det. Op. Tomaten og ind under næ, jeg skal ind i ventilatoren der. Der kom jeg nemlig herover, og hvad er sådan af det? Det kan godt være, det bliver en lidt kort video, jeg ved ikke lige, hvor mange stages der er, men jeg optager lidt forud. Det her, det er mærkeligt. Det er sådan Mario-agtigt. Nu er vi inde i Kasper, men jeg optager lidt forud. Fordi der... Jeg har... Eller, der kommer nogen og larmer lidt i min lejlighed, og så kan man ikke opdage. Vi er inside videogame. Vær forsigtig. Derfor kan det godt være, at den bliver lidt kort. Fordi jeg skal have optaget en del videoer. Og vi er flyvende. Ikke på stabeltag. Okay, så skal vi passe på de der tønder. Okay. Au. Der kom en tønde. Vi prøver det bare igen. Nej, jeg vil ikke. Den hoppede ikke. Nu hopper den. Så venter vi lige på den næste tønde. Au. Det var måske ikke så smart gjort. Skal vi ud gennem døren, eller hvad? Og forbi papkasserne. Alting er stort. Lad os finde en vej ud af det her sted. Okay. Over linealen. Op ad dem her. Og over der og der. Og der og der. Og der. Skal vi så op? Vi skal nok ned på papkassen. Og så skal vi over til den her. Vi er inde i coinslottet. Lad os finde vej ud. Okay. Vi hopper da bare op på pengene. Kan jeg få nogle af dem med?
Au. Nej, jeg vil ikke. Au. Også bare fordi der kom den der pop op. Klarer det ud af Money Connecten. Det her sted er ikke meget bedre. Det er der, vi kom fra. Og så skal vi op på den her stig i stedet for, eller hvad? Ja, ja. Skal vi op på elektriciteten. Okay, så vi skal klatre op og bruge kablerne for at komme forbi bygningen, eller hvad? Ja. Hvorfor kan jeg ikke få lov til at klatre på den her? Skal vi bruge kablerne her. Og hvad så? Skal vi bruge kablerne igen? Find nøglen. Okay. Den er her. Yeah, vi klarer den. Jamen, så vil jeg sige tak, fordi I så videoen. Smid meget gerne en like, hvis du kan lide den. Smid meget gerne en kommentar. Del meget gerne med venner, bekendte og familie. Og hvis du ikke allerede har gjort det, så husk lige at subscribe, skorstegn og for fremtidig indhold på min kanal. Og så ses vi bare i næste video. Farvel, folkens.